mere. Hvor afslutningen her går over. Det er en afslutning til de udbyggede spillere fra Algeriet. Og så den sidste chance til Nigeria. Stor chance her, hvor det ender med, at der simpelthen ikke bliver spillet effektivt og direkte nok, og det løber ud af sagen. Det er jo shit, der nok burde have fået med i den situation. Og så er der også til Henvald. Træko her, og en kæmpe chance på returen, og den hopper, og den så ikke i feltet med, der faktisk med at blive ekspederet væk. Og chance til, hvor han nok skal score på returbolden her. Så vi kan se her, men altså ham overlæggeren. Men målet kom, og det kommer her. Og her falder scoringen, og Coutinho vinder. Men så fort, og altså 1-0. Det var kampens første, og det var så også skulle vise sig i kampens højdepunkt, altså første scoring her i både til Nigeria. Og til videre med en chance her, som ikke bliver udnyttet. Og som vi kan se her, så er han ikke tilfreds med en linje, hvor han også vinker for at sejle den. Lad os prøve at se det der, om linje, hvor han eventuelt har ret. Og så slutter med Nigeria, vinder kampen 1-0, og så tager tredjepladsen i de afrikanske mesterskaber i fodbold. Men så ved vi efter en lang turnering, og de er som 4. bedste hold i turneringen.